Tænder i elkedlen, koger noget vand, laver næskaffe. Jeg har en fancy kaffemaskine, bruger den aldrig. Ej, samme jeg gør præcis det samme. Måske bare sådan næs ved underligt. For jeg elsker det. Også fordi, at der kan jeg pylle bagefter. Er vi, er vi der? Kører vi? Hej hej. Hej hej. Ej, okay, har du også en Gucci-taske? Øh, <laughs> uh, Ja. Yeah. Det, jeg har jo en gang jeg mig en Chanel-taske, ja. og det er også sådan et spørgsmål, der går igennem i den her podcast. Det er, at jeg føler jo, at folk har penge, hvis de har råd til at købe en Chanel-taske. Ja. Vil du have det? En Chanel-taske? Ja. Mm, det er ikke lige mit mærke. Nej, okay. Ja. Men så købte min, min tvillingebror køb en gang en, øh, en falsk Chanel-taske til mig i øh, Thailand. Sødt. Eller Vietnam til 350 kroner. Ja. Og jeg var så glad for den, indtil jeg en dag stod inde på Bistro Boheme. Ja, med din falske Chanel-taske. falske Chanel-taske. Sammen med kvinder, der havde tydeligvis ægte Chanel-tasker. Og flere af dem. Og de var sådan, hvad laver du? Og på det tidspunkt var jeg sygemeldt, så jeg var sådan, jeg laver ikke noget lige nu. Og så var sådan, hvorfor rejser du ikke bare? Ja. Because I'm broke. Tag dig ud og rejser mand. Tag dig ud og rejse. De var sådan, de couldn't care less under coronakrisen Snakkede jeg med Søren Fagli Og jeg var sådan her Søren Jeg har Altså jeg ved Jeg har nul penge lige nu ja. jeg, jeg har ikke noget arbejde Radio 24-7 er lukket Hvad skal der ske? Jeg har ikke nogen penge Han var sådan her Er du godt klar over Jeg var nødt til at lukke mig ind I mit sommerhus Og øh, hvor mange millioner Jeg har mistet på det her jeg var sådan Ja du har mistet Men du har stadigvæk en masse millioner Du har ikke. stadigvæk millioner Jeg har nul kroner lige nu ja. Altså seriøst ja. Nul det er så vidunderligt at tale med den slags mennesker. Yeah. for de prøver... De, har, de prøver... De gør... Okay, hvis ikke du har noget arbejde, så tager du ud og rejse. Ja, yeah. de vil så gerne. De vil så gerne. De forstår slet ikke, de er et helt andet de sted. De forstår de jo ikke, at der vidderligt kun er 350 kroner på min konto. Ja. Yeah. <laughs> altså, det forstår de ikke. De Hvorfor tager du ikke ud og rejse? Hvorfor rejser du ikke? Ja. Nå, Mathias, jeg vil vide alt om dig. Dejligt. hvem er du? Ja. Yeah elsker det spørgsmål så godt. Okay. Ja. <laughs> ja, jeg har også tænkt over det siden i går aftes. <laughs> okay. Jeg skal bare... Altså, øh, by, folkeskole, gymnasie. All right. Let's go. Er du klar? Ja. Okay. Jeg hedder Mathias. Mm. Jeg er fra Falster, Nykøbing Falster. Mm. er opvokset. Mm. boede der de første 18 år af mit liv. Så med en mor, en far, en storbror og en rottweiler. Mm -hmm. Hvad hedder den? Sita. Ej, det er også et godt navn til en hund. Yeah, jo, det er meget sådan rådvejlagtigt. Yeah. Sig tak, at du kom her. Jeg kunne godt tænke mig en hund, der hedder Melanie. Er det ikke et godt hundenavn? Melanie? Melanie! Jo, det er det virkelig. <laughs> Gå og skrige efter den. Ja. Melanie! Ja. Jacqueline. S også et godt navn. Jacqueline Friis Mikkelsen, sæt dig ned. <laughs> sæt dig ned. Jeg vil så gerne have to golden retriever, der hedder Jesper og Kenneth. Yeah. Er det ikke også gode hundenavn? Jo. Fordi man ved bare, at de to de er fandme nogle gode drenge. Ja, det er de bare de går ved siden af mig. Ja. Jesper, du skal ikke stoppe Nej. med at drille kendet. Ikke kende din numsen. Emil og Thomas. Også gode navne. Også gode navne. Ja. Også det med numsen. Skal de også det, lade være med? Ja, ja, men det... Eller, det skal Jeg de tror ikke. folk, man siger det til en hund, men så er ja, det, det, det som er man skover i min man ja. siger, lad være med at kigge mig op i numsen hele tiden. <laughs> <laughs> ikke lugt ham i numsen. Ja. Nå, vi kom bort fra dig. Hvor gammel er du egentlig? Øh, 34. Okay. Ja. Og hvad, du har haft en podcast på Radio 24 eller hvad? Ja, jeg har jo haft mange start... podcast- og radioprogrammer. Hvordan starter du altså da din karriere? Jeg, da jeg var 21, der øh, kom jeg ind på Talentholdet. ud på DR, hvis det siger ja, dig noget. Ja, ja. Ja. Yes. Der er jo en del mennesker, der har været igennem sådan et forløb. Ja. Øh, så der startede det ligesom. Er det noget, man ansøger til? Eller? Ja. ja. Ja, okay. Ja. Jeg vidste, jeg vidste, at det fandtes. Ja. Og øh, jeg flyttede hjemmefra på min 18-års fødselsdag der flyttede jeg til Nordvest. Ja. Og så begyndte jeg at arbejde i Hinsa apropos, jeg, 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 jeg havde, mig og min gode ven Anders, vi havde fået en lejlighed ude i Nordvest. Og øh, altså, når man er 17 år, så kan man jo klare sig for utrolig lidt penge. Ja. Altså. Det er bare koknudler, ikke? Præcis. Ja. Vi handlede så mange klamme ting nede i Superbest. Ja. Var der noget, der hed dengang? Ja. Ude på tror det hed vi havde fået en lejlighed ude i nordvest. Jeg flyttede ind på min 18-års fødselsdag. Jeg havde ikke noget arbejde i København. Nej. Jeg havde ikke noget arbejde, ingenting. Nej, nej. Så kendte jeg en der arbejdede i Hans Ja. Og så tænkte jeg, gud, det kan der være noget for mig, fordi at man du ved, man jeg var god til service. Jeg havde ja, arbejdet i ja. service fag før og var god til at smile og øjenkontakt og bip ting ind. Klart. Um, og så skrev jeg, så fik jeg min veninde og hendes far, der var skolelærer, ja. til at skrive nogle ansøgninger, fordi det var heller ikke så god til, så, du ved, sådan urfordret ansøgning. Ja, ja, ja. Og dengang måtte man jo gå ind i butikker Ej, og aflevere den. Det tror jeg ikke, man må mere. Nej, det har jeg fandme gjort mange gange også. Du skal ind på hjemmesiden. Ja. Kender du? Du kender? Altså ja. det med? Ja, om jeg kender. Da jeg flyttede til Frederikshavn, ja. til København, uh. der gik jeg også rundt. Værsgo. Ja. Værsgo. Ja. Værsgo. U til, til rette vedkommende. Ja. Her er ansøgning. Nej, det er også så forfærdeligt, hver gang jeg skal skrive en mail, og jeg er sådan til rette vedkommende. Ja, nej. Jeg ved ikke, om det er en fornærmelse. Nej. Ja, er i tydel, <laughs> jeg ved ikke engang, sådan... hvem jeg er, med, jeg skal snakke nej. med. Men... men altså til den rette. Har I nogle penge, I kan give mig eventuelt? <laughs> ja. For noget arbejde? Nå, men så du går ind i hende som Maurits, ind på strået eller jeg, hvad? Jeg tager den en helt stor runde mm -hmm. med alle mine ansøgninger. Ja. Og så slutter jeg inde i den store hende som Maurits ind på strået. Ja. Time 8.11, mm -hmm. hvis der skulle sidde nogen derude og høre podcasten. Og så gik jeg ind lige over for den store Hans Magnus, yeah. der ligger Helligåndskirken. Yes. Så gik jeg ind i kirken, og så foldede jeg mine hænder, og så sagde jeg... Det mener du ikke. Det er, det er rigtigt. Jo. Så sagde jeg, jeg har simpelthen brug for noget hjælp. <laughs> fordi... Ja. Jeg har brug for noget hjælp. Hvis ikke at jeg får et arbejde og tjener nogle penge, så bliver jeg nødt til at flytte tilbage til Falster. Ja. Og til mine forældre, og de er jo søde dog. Men ja, ja, det var bare ikke det, der var meningen. Nej, ikke når man er 18. Mit liv er i København, min fremtid er i København. Ja. Så gik der nogle dage. Så ringede Jette Mejland. Skud, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør sådan <laughs> Jeg kan Æh, Og så kom jeg til en samtale, og så fik jeg et job inde i den store hens som Maurits. Og min lykke var gjort, og jeg havde... Ja, det var det, du havde bedt til Gud om. Jeg havde i hvert fald bedt om at få noget hjælp. Ja. Og det fik jeg. Ja. Og jeg var så glad for det arbejde, og jeg var så glad for at arbejde i Hins og Maurits. Ej, hvor dejligt. Helt vildt. Jeg elskede det. Det var så vidunderligt. Øh, men så havde jeg i mellemtiden så havde jeg gået i gymnasiet med en, der så var kommet... Jeg havde ikke gået i gymnasiet. Jeg gik i gymnasiet i tre uger eller sådan ja, noget. Droppet ja. ud. Okay. Øh, så jeg ah, okay. kendte en, der var kommet ind på noget talenthold ud på DR og jeg var sådan hvad er det for noget ja. det er sådan at man kan komme jeg troede man skulle være journalist ja, ja, jeg eller man skulle også, være professor man skulle alt muligt. Ja. hvis man skulle noget altså så man kan godt blive ansøgt til talent nej. talentløs ja præcis. Det, er bare det, fordi, det laver vi det hold fordi jeg jeg ja. er jo talentløs, og jeg er også jeg har jo ikke noget andet end den her podcast nej så det er bare det er så vil jeg godt kunne <laughs> <Ja>. <laughs> vil jeg godt kunne ansøge til det talenthold og være sådan this is me finde ud af hvad jeg kan ja, ja. luk mig ind Okay. Jamen, det gjorde du. Du sagde, luk mig ind. Det er mig, så... der står herude. Jamen, det er jo en form for tema. En form for jingle, yep. der skal ind. Ja, tak. Øh... De lukker dig ind. Så søgte jeg ind. Så kom jeg ikke ind. Jeg havde, en af mine venner havde hjulpet mig med ansøgningen. Og kender du det? Jeg kunne mærke, sådan, det var jo så dejligt. Man, altså, man skal jo, apropos hjælp, man skal tage imod al den hjælp, man overhovedet kan få. Da de så søgte igen, jeg var ikke kommet ind første gang, så søgte de ind på et sådan et specielt satire, det, satirehold, okay. yeah. udelukkende for sjove mennesker. Det ved man godt. Det er ikke særlig sjovt, ikke? Uh, Så tænkte jeg, det er lige mig. Ja. <laughs> og så skrev jeg, ja, så satte jeg mig ned og skrev et håndskrevet brev. Skrev, har jeg hedder Mathias, sådan og sådan, og lots of love, Mathias Helt. Og så skulle man indsende en video med nogle sketches. Og det er med. det værste, jeg kunne forestille mig. Og optage video af mig selv. Udover, hvis det er altså noget, jeg, hvor jeg gør noget seksuelt. Hvad for noget? Altså, jeg har intet imod at optage videoer af mig selv. Mm. Gør ting ved mig selv. Ja. Men jeg, har, men jeg har så til gengæld svært ved at optage en video af mig selv, hvor jeg sidder og sådan skal sige noget sjovt. Ja. Yeah. Ja. Så det var bare det, men de videoer skal jeg måske ikke sende ind til talentholdet. Eller også så skal du, for jeg synes, det trænger til et pif derude. Men du kan jeg lige godt starte det. med at lægge dine egne altså erotiske film. I stedet for, at du ved, så er du i gang i nogle år, så kommer det. Yeah. Du kan bare starte der. Bare lægge dem ud. Få, få dem afsted. Yeah. Gør det, mens vi sidder og snakker. Du har computeren med, kan jeg se. Yeah. Kom i sving. Ja, yeah. yeah, okay. Jamen, jeg sender den. Nå, men du sender en video af dig selv, hvor du er lidt sådan funny bones. Ja, jeg, havde, jeg, altså, du ved, jeg har altid været sådan en, der lavede teater som barn, ja. og mig og mine venner. Vi skulle altid tage en ryg på og lave skøre stemmer og lave showvideoer og sådan noget. Nej, hey, undskyld. Mm? Men apropos skøre stemmer, så ja. skulle jeg spørge for min mutis, om du lægger stemme til, nogle, til noget på Ramazan? Nej! Nej, for hun, min Esa, har boet op ved, ved mor i sådan et, en uge eller to, så hun har set sygt meget Ramazan, Så hun var sådan, Emma, Ja. Spørg lige Mathias selv, fordi jeg tror, der er noget i Ramajang. Nå, hun bliver skuffet. Kunne det være Børste? Hej, jeg hedder Børste. <laughs> Hvem er det? det er det, der der skotten. I Ramajang? Ja, hvad hedder den? Det lille pindsvin? Stikke? Nå, så må jeg ja. ikke set det. Nå, okay. Jeg har desværre ikke lagt stemme til noget, jeg ville, ville gerne. Gud, det havde jeg virkelig regnet med, at du havde. Ja. Nå, Jamen, jeg kan måske kan ikke sige... stemme til dig, hvis der er. Ja, ja. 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 Jeg, jeg hader jo ja. min egen nice stemme. Der er nogen, der har skrevet til mig, Gud, du har virkelig en dejlig podcast, den var sådan en SUDF. Altså, for det har jeg ikke. Jeg synes, den er så irriterende, min egen stemme. Nej. Men så tror du ikke selv, man synes det om sig selv, når man hører sig selv filme, står til en koncert og bare sådan... Nej, nej, forfærdeligt. Ja. Forfærdeligt. Det er jo frygteligt. Hvorfor siger man så mange dumme ting? <laughs> det er der, med, ja. Woo! Men Dina kan I ikke høre dig. Nej, lad være med at råbe op, lad op lad til hende. Med, ja. ja. Hun kan ikke, altså... Yes, queen! Slay! Yes, slay. Hun kan ikke... Vi ja, hun kan ikke. Seriøst, jeg kan høre noget. Nej. Og der er ingen, der gider at høre på det eller se det. Den video er med Dina. Præcis. Læg den telefon i lommen. Bare læg den. Ja. No. jeg føler, at vi kom bort fra, hvordan du starter din karriere. Long story short. Jeg kommer ind på Talent Hall, da jeg er ja. 21. Og så er jeg der. Og så laver jeg mit første tv-program og radioprogram. Og så i 2000 og og så efter talentholdet jeg laver en masse små ting. Laver et sketch, jeg er med til at lave et sketch show til børn, der hedder Lokum med Brænder. Alt sådan noget. så nogle små yeah. som man gør, ikke? Yeah. Og i 2015, der startede jeg så på den originale taleradio, Radio 24 yes. Og laver et sommerprogram, der hedder Bikinelinjen. Og året efter laver jeg Are du Sunshine? Og det bliver så ligesom samlet op og bliver et fast program hver fredag. Yeah. Og det var bare blevet Føler du sådan lidt, at du, at der er sket noget efter, efter stormester? Øh, jeg, <coughs> jeg føler i hvert fald, at der er um, tækket mange nye mennesker ind på ja. Instagram. Yes. Der er jeg jo en af dem. Og jeg vidste godt, du var Ali på Ali. Ikke? Jo, jo, præcis. Ja. Ja. Men det eksisterer vel ikke mere, gør det? Det gør det faktisk. Nå, okay. De, ja. Ja. De, at... Var det ikke Elle, der havde det? Var det ikke en del af Elle? Jo, og jeg, så er det blevet for selv nu? Det er mere end, uden at være ekspert på området, det er mere en platform okay. for alle, al, for alle at se og, og høre, og familiejournalen og yeah. alt deres blade derude, de lægger deres podcast og videoer, og man kan også læse ugebladene ind i den der app. Yeah, okay. Og så har det engang været, det, er det jeg tror, sådan, fordi det er nemlig lige lukket, Ja. Yeah. men det er ikke lukket. Nej, okay. Det er bare folk, der er blevet... Opsagt ja. derude. Okay. Dem, der sad og Men det lavede. kan jo være, at dem, der, der er blevet opsagt, de, det er jo en god undskyldning for at blive fyret af Det fordi det hele det er lukket. Ja, ja præcis. Ja. Ja. ja, bare alt er lukket. Men jeg ja. har været mange steder, og jeg har lavet mange ting. Så... Og nu laver du også din helt egen podcast. Mm. Ikke? Jo, jeg laver to. Så du har mm. Mathias Helles talk talkshow. Yes. Ej, det godt være med til. Men du kan da bare komme med på torsdag. Ikke den her torsdag, næste torsdag. Nej, det vil jeg så gerne. I klokken, du skal komme klokken 16.45. Jeg, jeg har ikke taget den. Nå, den er her. Nej. <laughs> det vil jeg vil gerne. Og hvad, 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 stiller du bare alle mulige spørgsmål? Øh... Skal jeg også skrive det i min kalender? Er det en ægte aftale, det er en ægte aftale nu. Jo, det åbner min kalender. Og så fortæller jeg dig, ja. at datoen hedder. Du skal komme ind den 15. i 8. Ja. Det er på næste torsdag. Ja, jeg har dem. Du skal møde op kl. 16.45 ja, tak. på Jailhouse, som ligger inde i studiestredet. Jeg sender dig en skøn besked med alt det praktiske. Okay. Hvad du sagde du, det hedder? Jail? Jailhouse. jailhouse. Jailhouse? Ja. Altså som i fængsel... fængsel. fængselhus? Ja. ja. Okay. Du skal okay. være sammen med Daniel Vadsholt. Som jeg ikke ved, hvem er. Det er ham, der var med i Bachelorette, som endte sammen med Sofie, som er kærester med ah! Sofie. Jeg havde jo Kim Keller inde i Madness. Ja, jeg så det. Og I cutie -ba -de -ba -de -ba -de. ja. ja, der er også mange, der har skrevet sådan, hvorfor bliver I ikke kærester? Mathilde Held har jeg skrevet ind. <laughs> Jeg har skrevet havde Emma. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle skrive til efternavn. Nej, det er også helt okay. Alle, alle tror bare, at jeg, jeg hedder du det. Du hedder det til... Og Emma er dit efternavn? Ja. Yeah. Hey, Ja. Et, ikke i mil to op i Ej, det gør jeg allerede så yeah. meget, desværre. Men, øhm, men nej, jeg var også inviteret til en premiere, hvor jeg også sådan, jeg hedder Emma Thompson. Der andet de ikke, hvem det var, fordi jeg havde også skrevet akavet Emma. Ja, yeah, ja. Yeah. Men jeg kan godt lide det. Ja, yeah. me now. det er dit brand. Det er mit brand. Yeah. Nå, no, men David, og hvem mere? Daniel yeah. og Jonas Gyldstorff. <laughs> af. Ved du ikke, hvem Jonas Gyldstorff er? Nej. Nej. hvor gammel er du? 28, jeg bliver ah, okay. 29. Det kan være lidt derfor. Okay. Kæmpe... Altså... Icon. Legend moment. Jonas Gyldstorff. Han er måske det største teenage idol Altså fra min generation og folk, der er lige et par år ældre end mig. Det største teenage icon idol, hvad hedder sådan noget, kærlighed, hvad hedder sådan noget, kendis crush, ja. Yeah. man overhovedet kunne have, hvis man var teenager i 90'erne. Ja, han er, nu er han, han er musiker og digter og øh, radiovært. Han har lavet noget, der hedder sangskriver, blandt andet, lavet de sidste par år, okay. da han har stoppet med det, hvor øh, musikere kom ind, og så kunne man ringe ind og så sige... Øh, jeg kan ikke komme til min venindes fødselsdag, jeg elsker hende højt, øh, vil I hjælpe mig med at skrive en sang, eller oh. Jeg har ikke snakket med min far i mange år. Skriv en sang. Skriv en sang, så kan det, vi for. os. Og så kan jeg for eksempel... Ej, sød. sødt. Øh, Oland yeah. sidder derinde sammen med ham, og så sidder de og skriver en sang sammen. Nå, ej, ja. hvor cutie. Ja, helt vildt. Nå. Ja, det skulle du glæde dig til. Det okay, det glæder mig meget til. Ja. Og hvad stiller du bare? Alle mulige spørgsmål. Hvordan forbereder du dig? Øh, jeg forbereder mig i på den måde, at med dig vil jeg nok snakke om din podcast. Okay. med. Jamen, der er heller ikke andet at snakke om. Det er det, jeg mener. Ja. Så vil jeg måske også snakke om dine videoer. Prøv ja. at se, om jeg kunne finde nogle af dem. Ja. Hvor du... Altså, de Di der seksuelle videoer. Ja. ja. <laughs> dem vil jeg prøve at se, om jeg kunne finde. Yes. Øh, og så snakke med dig om det. Okay. Ja. Og hvad, altså, hvad, hvad øhm, ligesom den her podcasten, at jeg jeg er sådan lidt, jeg kan godt være lidt akkad, ja. er det også sådan det, hvordan er det? Det vi meget lidt gerne være. Over okay, sådan. men hvad så din er bare sådan lidt humorist, altså den er ikke lidt, men den er den, er, den, er, den, er en, den er en sjov podcast. <laughs> ja, den, ja, præcis. Ja. Der griner man. Altså det er jo hvad kan man sige, det der er med talkshows genren Nå ja, det er talkshow. Det er talkshow. Ja. Så det er, som man kan sige præmis, altså. Ja. Så noget med øh, i øh, massamonopolet er en brevkasse. Yeah. Mørkeland, der snakker de om mor. mor yeah. I Talkshow, der snakker jeg med mine gæster om dem. Yeah. Hvad går de og laver lige i øjeblikket? Har de gang i et nyt tv-program? Er det en podcast? Er de ved at skrive en bog? Yeah. Et eller andet. Okay. Og så laver vi også øh, spørgsmål for publikum. Hvor publikum har mulighed for at stille mine gæsters spørgsmål. Yeah. Og så plejer vi at slutte programmet af med det, som, jeg, som vi kalder for rettergang. Yeah. Ja. Mm -hmm. som går ud på at øh, vi sætter to minutter på uret så skal du svare så har jeg en lang liste med spørgsmål så skal du svare på så mange spørgsmål du overhovedet kan og den af mine tre gæster der svarer på færre spørgsmål inden for de to minutter skal som straf når programmet er slut synge går en hel jailhouse I will survive karaoke Ja. det er ikke det værste Nej. Hvad er det værste, du har været udsat for? Altså sådan... Ja, Stop! <laughs> Klip! Nej! Rigtig <Red> professionelt. <laughs> øhm... Ej, jeg, jeg, jeg har jo været i modebranchen i 10 år. Ja! Yeah. Så, øh, så meget. Okay. Yeah. Hvad lavede du i modebranchen? Jeg har bare stået i butik. Ja? Yeah. Ja, altså ligesom Moment. dig. Jamen, så jeg startede nær nærmest ligesom dig. to to kufferter fra Frederikshavn yes. med S-toget, vupti dupti ind i Mads Nørregård, Og så var jeg der i et stykke tid, og så var jeg i en anden butik, og så endte jeg hos Gani. Mm, Gani? Og var, Gani, ja. Og så var jeg hos uh, Bæk Søndergaard, ja. hvor jeg sad på kontoret og en lille kontormus. Og, og, og så de sidste, der tog jeg en uddannelse, sådan en kontorelev, mm, eller andet. Mm. Det er rart at have noget at falde tilbage på. Lige præcis, til forældre også. og se mig nu. Ja. og, så, øh, og så var jeg sådan pr marketingassistent oh. det sidste års tid, var, yes. sådan Instagram og Zoom ja, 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 ja. ja, Så det, så, så øh, hvor kom vi fra? Øh, hvad det værste var, du ja. rent professionelt havde været udsat for. det var det, ja. Jeg kan ikke det vi gør det. Nej. åh, oh, der er opnået mange irriterende ting imod okay. branchen. Folk er jo sindssyge. Hvordan? Ja, det kunne jeg forestille mig. Jeg har engang siddet til en... Efter... En af mine venner var model. Ja. Og så var jeg til sådan noget... Jeg tror, det var det... Unique Models måske jeg havde sådan noget lidt efterfestagtigt på et tidspunkt. Det er mange år siden. Ja, ja, ja. Og så var det sådan... Så kom der en anden, øh, ham, der havde det, eller var sådan noget lidt agentagtigt, sådan yeah. lidt en fareagtig type for alle de der modeller. Yeah. Var sådan, kom, du skal med, altså ikke til mig, men til min Ej, ven, nej. du skal med herop, fordi vi hænger ud heroppe. Og så var han sådan, jamen jeg skal have Mathias med, men han er ikke model. Og apropos Ej. at være en lille smule sensitiv, men at være 19 år gammel, og der er en, der kigger på en og er sådan her, du kan ikke komme med herover. For du er ikke pæn nok. Ej, det er forfærdeligt. Forfærdeligt! Altså. Jeg håber, han ser dig nu. <laughs> og til han kunne være model. Han kunne have været model. Nu står Robert jo lige lukket. Ude i Valby. Ja. På grund så. af vi. Har du hørt det? Nej. Nej, men de mener, det er på grund af Vigovie. At hvad har lukket? Altså sådan en tøjkæde til XXL-størrelse tøj. Gud, Allo. det er sgu da rigtigt. Ja, jeg også har sig hørt, sig det. At det har været sådan lidt i krise med det der ja. æ, B, æ, XL, ja. Æ, XXL, ja. Men altså, der er... I don't know what to say. Nej, nej. Men spændende. Hvordan startede du her på Podimo? Jamen, det gjorde jeg, fordi at... Æ, apropos Emil Thorup, som ja. jeg også ligger i røvhulshullet, så holdt jeg en tale... Hvad var man ikke for et job? Lige præcis. Ja. Vi har været venner i mange år. Mm. Og så holdt jeg en tale til hans fødselsdag. Og så var sådan lidt jeg var sgu sådan lidt... Det Nå. var lidt roast. Oh, yes. Jeg tænkte nu, it's my time to shine. Ja. Og deres, alle de vigtige sidder der. Alle de vigtige sidder der. Søren Koppel. Rasted. Søren Rasted. Søren Rasted. Ikke grine på den måde, men Søren Rasted. Elsker Søren Rasted. Ja, det var bare sjovt. Det? Ja. det? var bare sjovt at være sådan. Alle de vigtige er der. Søren. Er du med i Aqua? Nu er du med i Aqua. Du er med, ja. Og <laughs> ja. Jeg har taget Aqua rolle nu. Aqua Emma. Nej. Søren er der. Nikolaj Kobler er ikke inviteret. Øh, Æ... Elsker. Det skulle han ikke bede om. Nå, Nej, de men, kan ikke lide hinanden, men... eller hvad? Mm, ej, det ved jeg faktisk ikke. Jeg føler, der er sådan lidt... Nå. Tensions. Men jeg tror også, det er noget, de gør lidt for sjov. Ja, ja. Men, øh, men kobler er til gengæld. Hamels. Nå, I er... We like this. Godt. Men så sidder Christoffer Eriks der, og Thomas ja, Skov sidder der. Ja, hvor dejligt. Der. Og Diesel, du er da en cute. Christoffer Eriksen søgte med ind på talentholdet, da jeg kom ind. Kom han ikke ind? Nej. Det kan jeg godt lide men, at vide. Men det var også... Han var også... Jeg tror, at han var jo uddannet journalist, ja. og havde arbejdet som sådan noget redaktionschef, ja. okay. så det var super underligt. Okay, det kan være, at han ikke lige vidste, hvad han skulle med sit liv, det tænker men jeg. han er jo sjov, men han er ja. sjov på sådan en, du ved... En ond i... måde. Ja, faktisk. <laughs> ja. Ej, han er ved underligt. Ja. Ja. Men de er der, og de er sådan, vi skal lave noget med dig. Der havde jeg lige ja. sagt mit job op, så jeg lavede heller ikke noget. Så de var sådan, vil du prøve kræfter hvad det, af? Hvad var det for et job, du sagde op? Det var hos Bæk Søndergaard som PR-marketingassistent. Hvad gjorde du der? Græd du eller havde du lært på det tidspunkt? Øh, havde du gjort der havde jeg brange? lært. Der var jeg sådan. Ja. Jeg er. Jeg skal ud af herfra. Ja, ja, ja. Der var jeg. Jeg gik med oprejst pande, og var sådan. Det her det skal jeg ikke mere. Ej, ja. Jeg. Det her, Jeg siger mig nul. Jeg tror at du at den situation du stod i på det tidspunkt er der så mange mennesker der har stået i og alle tænker det samme. Jeg skal skulle have en podcast på Podimo. Nej, men du drømmer ikke om, hvor mange... Jeg har jo arbejdet på Danmarks Radio i yeah, mange år. Nå, no, okay. Hvor mange, der er sådan her... Ved I hvad? I kan rende mig i røvhålet. Jeg, jeg, får en podcast over på Podimo. <laughs> Klip det ud og gør det til en trailer. <laughs> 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 Nå, men... Det, sådan jeg var det mange... egentlig ikke. Jeg tror, jeg var så mættet ja. af modebranchen. Og med... Øh, jeg gad godt tænke mere bæredygtigt. Det der med, at jeg så mig selv gå på arbejde hver dag. Og så var sådan... Vi vi producerer ting, som ingen har brug for. Yeah. Altså sorry for sådan men jeg var bare der, det kunne jeg bare ikke så inde for mere. Mm -hmm. Og så kiggede jeg ud derfra med I don't know what to do yeah. og spiste bare ostepops, og, og det var det. Oh, det og er. så går der et par måneder og så ringer Thomas Skov og sådan, den den tal du holdt, den syntes vi fandme var grineren. Yeah. Vil du være podcast Og så tænkte jeg alle er det, så yeah. altså yeah. why not? Jeg er talentløs og... og, og, og. Ja, dej, det, er jo, det er jo ikke bare... Det er jo en forudsætning. Altså. Jeg har aldrig tænkt over, at jeg skulle være en podcast. Jeg har aldrig tænkt over, Nej. at... For eksempel skrev jeg privat med Morten Messerschmidt. Hvad skrev du privat med ham om? Morten Messerschmidt skriver til mig privat, efter jeg har haft med i podcasten. Ja. Hej, jeg vil bare lige sige, jeg har fået vildt gode tilbagemeldinger. Ha' en rigtig skøn sommer. Ja. det Lotte og jeg, vi nyder et glas hvidvin. Og jeg siger det til min mor, hun er sådan, ja. hvem havde troet, at du skulle DM'e ja. med Morten Messersmith. Hvem er det havde troet der, det? Det er, at du sender en video som svar? Ja. ja. Men ved du være. Jeg har haft Morten Messersmith med i flere programmer. Jeg har forskellige programmer okay. jeg har lavet. Han er så sød, snaksalig, ordentlig, venlig, kan ja. snakke med alle mennesker, fordi han mennesker? har så stor en viden om så mange forskellige ting. Ja. Og han er ikke det der hårske, snorske type, hvor man tænker, at det, han er sådan det gider jeg ikke for. Han kan snakke med alle mennesker. Vi sad seriøst i en time. Ja. Jeg var i chok. Ja. Jeg var i chok, og min familie var i chok. Ja. Men også stolte. Mm. Og, ej, og, du så, da jeg sendte en video til dig af min mor, ja. da jeg læser beskeden op for hende, at du skriver, ja tak, det vil jeg gerne. Ja. Hun blev så glad. Nej, hvor godt. Hvad hedder hun? Bettina. Bettina. Hun er sådan lidt af, hvis du forestiller dig en udgave af Hella Juf og ja. Lyne i Kloven. Der er hun sådan en blanding. Ja. Det er jo den perfekte Ej, blanding. hun er en cutie but duty. Hun er virkelig sød. Hun er virkelig sød. Hun ja. blev bliver så glad. Hun elsker dig så meget. Ej, hvor godt. Hun elsker alle kendte sig. Ja, ja. Hun løb en altså... gang efter Peter Fodin på strøget. Ej, hvor godt. Ja. Og Nej. hun har også løbet efter Tim Kristensen på Frederiksberg Allé. Hun får da sin skridt, må man sige. Hvem tror du var dårligst i stormester af dig, Eva Jin? Hun var med i en anden sæson. Det... Nå, hende. <laughs> Æ... <laughs> Nej. Hvem jeg tror, der var dårligst af os? Ja. Altså, tænker du på, hvem der fik færrest point? Eller ja. Eller bare hvem? Bare generelt. <laughs> øhm... Det tror jeg, Eva var. Ja. Ja. Det ville jeg også have sagt. Hvad synes du? Hvad synes du? Hvem synes du var dårligst? Eva. Ja. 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 Jeg skal have hende senere. Det er der først spørg. Kommer til at Kom, stille Nå, ja. på den måde. Og så stiller jeg også ah, hende spørgsmål. Ah, grineren. Ja. ja det er jo, Mathias, det er jo min største drøm. Det er at være med i stormester. Kan jeg virkelig godt forstå. Ja. Får I penge for det? Ja, det gør man. Okay. Ja, ja, ja. ja. Var det, var... <laughs> Som om det er den store motivation. Ja. Drøm om. At få pengene ja, for at være det er jo fordi, jeg er for for på supplerende dagpenge, så det eneste, jeg kan tænke på, det er bare, hvordan jeg kommer ud ja, af den. du dagpenge? Der er nogen, der ikke tror på det. Der er nogen, der tror, at det bare er sus og dus, der med min nye ja, ja. Gucci-taske, som jeg har... Som er brugt, sat op. Som er sat op, <laughs> som jeg har købt, altså brugt. Ja. Fordi, men jeg er på supplerende dagpenge. Dejligt. Men jeg, men... Øhm, Hvorfor en er en A-kasse, du er medlem af? Øh, HK. Handler kasse, fordi Handler du er kontormus. Ja. ja. men jeg kan godt lide den. Jeg er faktisk rigtig glad for den. Mm, så, og der, der, vil jeg jo bare sige, det er jo lige meget, hvilken a man er medlem af. Med, det skal man bare huske også. Og selvfølgelig ja, har ja. de jo nogen. Jeg er, lige, jeg er ligeglad. Fuldstændig. Er der egentlig noget, der kan gøre dig sådan vred? Øh, ja. Hvad så har jeg tænkt? Ja, ja. ja. Og, og hvad, altså, hvordan er du, når du er vred? Kan du godt finde på at hæve stemmen? Øh, ja. Du virker jo bare... Du er bare så glad. Det var også til min ja. mor, sagde hun var sådan, at hvis alle mennesker var ligesom Mathias Held, mm. så var verden et bedre sted. Enig. Det må du have hørt mange gange. Nej. No. Men jeg er enig i den udtalelse. Yeah. Men kan jeg du synes godt... jo, det der med, at man er sådan... Godt, hvor... godt, vi ikke er ens, det ville være kedeligt. Ved du hvad? Hvis vi var ens, ikke? så ville der ikke være noget krig. Ville... Det ville være så nemt. Jeg vil yeah. altid have nogen at snakke med, for yeah. eksempel. Yeah. Uh... <laughs> Men kan du godt, hvis nu, at du får vildt dårlig service et sted? Kommenterer yeah. du det så? Eller er du bare sådan, ved du hvad, pytt med det? Jeg er mere sådan så behøver man bare ikke komme der igen en anden gang. Okay. Altså, der er jo... Der er jo altså Hvad er det værste, du har oplevet? Øh, priv? Eller nej, ikke privat. Jeg okay, vil heller godt. ikke blive privat. Phew, Ja. Nej. <laughs> lad os ikke gå der. Nej, lad os lade være med at være private. Ja. Or vi orker det ikke. Vi orker ikke. Vi kender os selv så godt. Ja. Vi, I orker ikke at privat. Nej, vi er nej. Øh, det værste, jeg har oplevet... Mm, altså, man... Jeg... Ja, altså, jeg får jo lov til at opleve rigtig mange dejlige ting. Ja, det kunne jeg forestille mig. Altså, og, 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 man, mange spændende ting også. Stormester for eksempel. Jo. Præcis. Det skal vi altså også lige snakke mere om. Ja. Fordi vi skal have dig med i det program. Hvad gør vi? Ja, hvad gør vi? Jeg har prøvet at manifestere det. Lidt ja, hvordan, ligesom det? Øh, Natasha Brock, Jo. Hun, det var jo hendes store drøm også. Ja, helt vildt. Så jeg ja. har også taget krogs på. Hvordan? For jeg nu, nu, nu prøver jeg bare sådan at være hende. Ja. <laughs> sådan så, at jeg, at jeg, går, at jeg A kan, kan være med. Alle mennesker. Okay. <laughs> <laughs> ja, vi skal have mig med i det program. Ej. Blev du, øh, blev du spurgt om det? Ja, det... Skrev de til dig? Ja. <laughs> jeg mødte ikke bare op. Det var sjovt. Sjovt spørgsmål. Blev du spurgt, om du ville være med? <laughs> ja, det gjorde jeg. Jeg blev ringet op, mens jeg sad i mit undertøj. Ja? Øh, Får du ofte det? I min sofa. Mm, jeg øver mig faktisk i at være lidt bedre til bare at være i mit undertøj. Ja. Bor du alene? Ja, det gør jeg. Ja. ja. Men er det ikke dej... Synes du ikke, det er dejligt, at jeg at have bukser på? Jeg ja, Hvorfor tager altså, du af? <laughs> det er være synd for dem, der ser det her. Vi kan da kroppe det ud. Nå, ja. det bestemmer du selv. Men jeg, men jeg, jeg hader at have bukser på. Ja. Så jeg tager dem altid af, når jeg kommer hjem. Ja. Men du måske, du vil hellere have tøj på End, Nej, men hvad? mere sådan, altså jeg, når det første, jeg gør, når jeg kommer hjem, er også at tage mit tøj af, synes jeg. Men så har jeg har altid, så har jeg altid en t-shirt på, for eksempel. Ja. Så øver mig i at være derhjemme, uden at have en t-shirt på. Og bare ligge i sofaen. Ja. Noget, det er det og så bliver dejligt. du ringet op? Så bliver jeg ringet op. Og så blev jeg spurgt, og så sagde jeg ja med det samme. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså, bare, altså der er jo ikke noget. Nej. Der er jo, altså, der er, jo ikke, der er jo ikke nogen spørgsmål, man stiller. Det er jo Nej. bare, hej, hvad hedder det? Jeg ved ikke, om du kan gætte, hvorfor jeg ringer, men jeg ringer for at spørge, om du vil være med i... Ja! Ja! Jeg er ligeglad med, hvad det er. Ja, lige glad. Yeah. Ja. Okay. Har ja. du været med til middag hos? Jeg har ikke været med til middag hos. Ej, kunne du godt tænke dig det? Nej. Okay. Men jeg har en sjov historie omkring Thamita Huss. Ja, meget gerne. Det er, at for mange år siden, der blev jeg kontaktet af en øh, kaster, som sagde, øh, Sofie Linde skal være med i til. -Hus. Hun har sagt, hun gerne vil være sammen med dig øh, i til -Hus, Så vil du det. Og på det tidspunkt boede jeg på et værelse. Jeg tænkte, det var det, der gjorde, at du blev nødt til at sige nej. Tænk, Sofie Linde... Nej, nej. Har efterspurgt dig. Men vi er slet ikke okay. Det bliver... Ej, så frygtelig bliver det heller ikke. Sådan her. Uff, og skriver til Sofie. Sådan, ej, Sofie, hvad har du altså i din laban? Jeg glæder mig. Hvor bliver det skønt? Jeg skal da lige have omvibleret hele hytten. Altså, der boder jeg på et værelse, ikke? Okay. Ej, nej. Jeg, er sådan, jeg siger til den her person, som jeg kender lidt... Øh, hvad hedder det? Vi kan ikke rigtig være nogen steder hjem hos mig. Så siger den her person, når du hvad? jeg kommer hjem til dig, så kigger vi lige. Hvordan er valget? Okay. Alt er bare en god historie hjem hos mig. Du bor på et værelse med en seng. God historie. Ej, god historie. Fantastisk. Øh, du har ikke en stol, du kan sidde i. Ej, god historie. Og jeg er bare sådan her, men det her er alle de historier, jeg ikke vil have i fjernsynet. Ja. Yeah. At jeg bor på et værelse, og, og, har og kun en seng, har en seng, og, yeah. og ikke, nogen stol. Nej. Og alt mit tøj ligger i en stor bunke. Ej, det gjorde det ikke. Men du ved sådan... Ja, jeg forstår. Det orker man ikke. Ikke rigtigt. og øh, Danmark. Vil der ikke have dem derinde? Så sker der det, at øh, Sofie må ikke være med, fordi hun er på Danmarks Radio. Nå. Og så er de sådan her, hej hej, vi snakkes ved. <laughs> Ja. så vil de seriøst ikke have været med glade alligevel. Med mig. Ja, ja. Altså, det er jo mange år siden. Okay. Ja. Nu tror jeg ikke, de er. Hvordan undskyld? Ja, nu tror jeg ikke, de er ligeglade med dig. Det, og ved du hvad? De kan få lov til at tænke og nej. nej, nej, det skal de ikke. Cheers. Det skal de ikke. Kunne du være med i det? Til middag hos? Hvem skulle du sidde? Hvem skulle jeg du laver jeg med? jo ikke mad. Hvad sagde du? Jeg laver ikke mad. <laughs> nej. Jeg laver ikke mad. Jeg har aldrig lavet mad i mit liv. Okay. Jeg tror aldrig, jeg har skrællet en kartoffel. Så, øhm, jeg har en kan vi få hyggelig... en kartoffel herinde nu? <laughs> jeg har en helt vildt hyggelig lejlighed til gengæld. Ja, ej, jeg dejligt. elsker min lejlighed. Jeg nogle gange så drømmer jeg lidt om, at der er nogen, der finder mig på, inst på min private ja. profil på Instagram ja. og spørger, om jeg vil være med i boligmagasinet, fordi jeg synes, jeg har verdens bedste lejlighed. Du har da også indrettet dig så skønt med tak. de her lameller på væggen, ja. og du har pindestelen til tasken. Det har jeg, den, har Der er den. Ja. ja. Hvad? Og du har ikke, du har ikke, der er ikke noget køkken. Du, der har ikke mad, det er fint. Nej, så det, jeg laver ikke med. Ja. Hvad, hvad spiser du? Øhm, lige for tiden, så køber jeg sådan nogle bag frosne bagels over i Netto, ah. og så med cream cheese, mm. og så bare tomat, en tomat på, eller en agurk, og sådan noget kyllingebryst. Og så laver jeg meget knækbrød med avocado og hummus. Ja. Og så her i løbet af sommeren, kold skål med hende bare. World dinner! <laughs> Girl dinner! <laughs> ja. For jeg, jeg, kommer ikke. Men så har jeg helt vildt mange vennepar, så tager jeg hjem til dem og spiser. Ej, hvor du god. Ja. Så sådan, hey, hvad, så skal jeg lige komme forbi i aften? Er du meget hjemme hos Emil på at spise? Nej, det har jeg været. Okay. Bredt. Nej, ja. det, det har jeg, jeg, været. jeg været. Ja. Nej, ja. nej, nej. Vi har jo hængt meget ud sammen, og han er jo vildt dygtig ja, til at være med. det tænker jeg. Men efter det der longevity-pis. Oh, ja. Så øh. får du en vitamin ja. og et glas vand. Ja. En kom Så var det det, jeg, vand. jeg skulle spise. Ja. Ja. Kom hjem til middag. Nej, ellers tak. Han har jo faktisk vundet til middag, hos. Ja, men han er god. Han er god. Hvem skulle du hvis nu et det er vi et et godt hold. spørgsmål. Jeg vil elske at være sammen med dig. Og ja. det er bare noget, jeg siger, fordi du er her lige nu, men det vil jeg elske. Hvis du siger det samme til Eva Jens senere, så bliver jeg rasende. <går> <går> Ej, ved du hvad, Eva? Jeg vil elske at være sammen med dig i, vild med dans. Hvad hedder det? I I Vild Med, ja. I, til vild med er også så godt. Ej, har du set, de lige har offentliggjort yeah. det? Ja. Er du ked af, at det ikke var dig? Helt vildt. Ja. Rasende faktisk. Men det, det, var et af mine spørgsmål. Men, hoved, ja, hvad, hvad, hvad er Det var, at om du var skudt for, at det ikke var dig, der blev værd vild med dans? Helt vildt. Ja, kan jeg godt forstå. Helt vildt skuffet. Overskrift. Med dans. Ja. Øhm, en <laughs> Kæmpe overskræft. Jeg elsker hende jo. Hende, den nye vers. Ja. Jeg, jeg har jo danset i mange år. Ja. Yeah. ja. så øhm, ved du jo, hvor stor en stjerne hun er. 100 procent. Ja. Jeg så hendes øh, optræden til Super Bowl udelukkende kun, fordi at jeg ved, hvem hun er. <sighs> Jamen, hun er... What a woman. Ja, ja, helt vildt. Og hun er jo kæreste med Ukan Korsen, godt det. Det er hun nemlig. Han med et godt flot par. Ja. Men jeg tror, jeg vil uh, dig. Øhm, så har jeg lyst til at sige, der er Salim. Ja, hvorfor? Jeg har lidt et crush på ham, men han skal være far igen nu. Far Salim. Far Salim. Overskrift. Far Salim. Ja, nice. og man ved, se og høre, at de sidder og tænker, at det er en sjov overskrift. Far Salim. Far Salim. Kender du far Salim? <laughs> jeg vil gerne have, at vi to i den her podcast, mm. laver et eller andet klip, yeah. som kan gå lige ligesom de bruger til reklamerne. Ja. Yeah. Kender du farser? Kender du farser? <laughs> Man er jo fucking yep. bims i låget, efter at have hørt det så mange gange. Men hvorfor er det blevet en trend, eller hvad? Der er nogen, der har kommenteret det sådan på nogle af mine opslag, hvor de bare skriver, kender du farser? Det er jo fordi, Jeg forstår ikke. Carsten Norton, altså når man sidder algoritmens reklamer for Podimo, så det er først, når der kommer en reklame for Podimo, det første, der kommer op er, kender du farser? Kender du far så? Nå, kender du far sig? Nej. Nej, nej, jeg kender ham heller ikke. Mig, der Salim. Dig. Klas Bang. Ja. okay, ikke nogen kvinder. Ikke det nogen er lidt tankevækkende. Mm. Love the man. <laughs> um, <laughs> ja, ja, hvis jeg kunne vælge, så var du der ikke. Så var ja, det. <laughs> nej. Ej, heller du ville jeg også elske. Ja. Yeah. Ej, ved du hvad, jeg, vil, jeg var jo kæmpe fan af det brune punktum. Og, og, og men... Hvad for noget? Og, Jamen, det må man da gerne sige. Ja, ja, men så, jeg gad jo bare godt, at det måske havde været mig, Peter Fodin, øh, Hella Duf. Ja, okay. <laughs> Siger det ikke? Hvorfor noget? Og så dig. Også som et nyt brune punktum, eller som ja, I lagde ja, det til hos? Ja, det er et brune punktum nu. nu. Vi laver det nye brune punktum. Her er de nye Martin Brygman. <laughs> det er os to. Ja. Ej. Mm -mm. Nå, hvem ville du elske at være med hos, hvis de ringede? Oh. Og hvis du ikke siger mig nu... Ja. Eva Jin? Dig? Det er overhovedet ikke sjovt. Claus Andersen. <laughs> hey. Kan vi spise med pinde? Spise med tromstikker. Ej, hvor det, det, Ej, hvor det dumt sagt. Gud, det var vildt sjovt, synes jeg faktisk. Ej, hvor det tosset. Nå, har du nogle usikkerheder? Øh, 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 øh. om jeg har nogen usikkerheder? Ja, jeg har masser af usikkerheder. Okay. Altså, altså det tænker jeg, at det, det synes jeg, man skal have, har jeg lyst til. Okay. Jeg vil sige sådan, jeg, altså, det er også meget moderne at sige, der er ikke noget, jeg fortryder overhovedet. Altså, selvfølgelig er der jo ting, man fortryder. Ja. Yeah. Eller folk, der siger, jeg er så ligeglad med, hvad andre folk tænker om mig. Ved du, hvem der er ligeglad med det? Psykopater. Nej, men seriøst. Det er ikke et, det er ikke et godt tegn og være ligeglad med, hvad andre folk tænker om en. Mm -hmm. Selvfølgelig skal man jo ikke lade sig styre af det. Men hvis man overhovedet ikke er interesseret i, hvordan man hvordan man påvirker andre mennesker, eller andres opfattelse af en. Ja. Jamen, jeg, jeg kunne ikke være mere enig. Altså, så skal man søge egen læge. Mm -hmm. Nu. Ja. Yeah. Øh, mine egne usikkerheder. Ja, jeg kan, jeg kan godt være sådan. Altså, i forhold til. Altså, jeg synes mit øh, privatliv. Ja, jeg <laughs> skulle lige til at spørge, om du er meget, altså om du gerne vil holde dig selv meget privat? I forhold til sådan dating eller familie, altså... Vil, vil altså, nu altså, vil... jeg har noget med min familie, ja. <laughs> som er sådan... Det, altså, dem vil jeg gerne holde for mig selv. Ja. De er rigtig søde og skønne, det er ja, det, ja, men nej. jeg synes, du ved sådan... For mig er der, må der være en grænse i forhold til sådan... Ja. Jeg synes, når man når man giver så meget. Altså, når man stiller sig til rådighed. Er selv for tiden. <laughs> når man stiller sig til rådighed. Yeah. Og er sjov og spiser kattemad i stormester og yeah. du ved, sådan nogle ting. Så, må, så skal man også have noget, som bare er ens eget. Yeah. Og der kan jeg mærke, at der, der er min familie, det er vigtigt for mig, at det, at, at, at det, ikke også er nogen, jeg deler. Jeg deler så mange andre ting. Ja. Yeah. Øh, og så, altså, ja, jeg er jo nok meget privat. Okay. Hvor føler du dig sådan mest tryg henne? Er det hjemme i din egen lejlighed? Ja, øh, mm, <laughs> yeah, der føler jeg mig tryg. Jeg ja. elsker også min lejlighed. Jeg elsker ja. at være derhjemme. Og hvad, gør, hvad, hvad er sådan din... Men jeg føler mig også meget tryg bag. Altså det, jeg vil sige, jeg har det bedst derhjemme. Ja. Og så har jeg det bedst ved en mikrofon. Ja, altså det vidste, jeg... du vil sige. Jamen, ikke? Yep. Ja. Men... Øhm sådan den perfekte dag for dig? Hvordan ville yeah. den se ud? Oh. Altså sådan, hvor du bare skal møffe nøffe, og bare... Mm. Er du alene, eller er du sammen med nogen? Uh, vågner alene. Ja. Yeah. Når man har lyst. Man vågner, når man vågner. Det er dejligt. Yeah. Men når man er 34, så vågner man tit. Ja, kun Præcis. Så irriterende, yeah. ikke? Um... Tænd for radioen. Tænd for... <laughs> altså, jeg, jeg synes jo... Alle mine dage er perfekte dage. Ej, hvor er det fint sagt? Fordi jeg det der er så dejlig en indstilling til livet. I'm telling you, jeg lever det liv, jeg gerne vil leve. Er det rigtigt? Yes. Okay, mit næste spørgsmål er bare nemlig mange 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 år. Gud hvor dejligt. Ja. Altså, vi havde et spørgsmål som: ja. Hvad er det bedste, der kunne ske for dig fremadrettet? Ja. Puh. Det bedste, der kan ske for mig det er altså fordi, der står en ventilator og, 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 og blæser ja, den, den blæser tørste dig. luft ned i hans skub, lige det er ikke, fordi jeg, jeg bliver rørt. Det er et godt ja. spørgsmål. Jeg tror, det bedste, der kunne ske for mig, det er, at jeg bare kan få lov til at blive ved med at lave det, jeg laver. Ja. Fordi det jeg er jeg glad for. Okay. Altså, det der... Og hvis de ringer og siger, at du skal være med i Vild med Dans? <laughs> ja, fra kommunen. De ringer fra kommunen og siger, ved du hvad, kammerat, du skal være med i Vild med Dans. Så vil jeg sige, tusind tak, hvor I dejlet, at I tænker på mig. Det, det er ikke lige noget for mig. Okay. Ja. Jeg vil gerne være vært på vild med dans. Ja. Yeah. Det, det løber kørt. Øh, men jeg vil ikke være så god til at være med i det. Nej, okay. Men, men jeg tror altså sådan. Jeg går, jo. Altså, jeg har altid været meget opmærksom på det der med, at det handler om at have det godt nu, mm. under de omstændigheder, man lever i, og hvordan man har det. Altså, og jeg har været glad og lykkelig i mange, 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 år. Ej, altså jeg, jeg laver jo det, jeg drømmer om. Yeah. Mit liv er det var fordi det der med, at jeg sagde den en perfekte dag og gå ud og tænde for radioen. Jamen alle mine dage er perfekte dage. Ja, okay. Jeg vågner, går ud i køkkenet, tænder for P5. Tænder elkedlen, koger noget vand, laver næskaffe. Jeg har en fancy kaffemaskine, bruger den aldrig. Samme jeg gør præcis det samme. Hvad spiser? sådan ved underligt. For elsker det. Også fordi at der kan jeg bag bagefter. Det går routine, lige igennem. Rutine, <laughs> rutine, rutine. Jamen præcis. Sid ja. der og høre, drik ud, ud, ud af pøl. I bad. Æh! Ikke? Ja. Yeah. altså, og sådan, altså, mit kontor, det åbner, når jeg slår øjnene op om morgenen. Ja. Yeah. Yes, altså, mit kontortid, det starter der med min telefon, og min computer yeah. åbner, og så sidder jeg og arbejder lidt, og det kan godt være klokken, den er halv otte om morgenen, eller syv, eller whatever. Men det er dejligt. Og, og er du god til også sådan at holde fri, så? Nej. Okay. Sindssygt dårligt. Ja, så du har, ikke lige, du har ikke holdt sommerferie, eller hvad? Du skal ikke ud og rejse, eller? Jeg har lige været i Hamburg for en eller søndag. Ja. Men det er, det er et tema i mit liv, at jeg skal blive bedre til at... Du har valgt at tage til Hamburg alle steder ja, i hele var, verden. Ja, det var vidunderligt. underligt. Ja, okay. Kan jeg anbefales? Ja, tak. Jeg tror faktisk, jeg kunne have noget for dig. Fik du en kuevost? Nej, Nej. Det gjorde jeg ikke. Okay. Jeg fik ekstrem dårlig mave af at spise noget ind på Five Guys. Ja. I Design af <laughs> <Så laughs> Nå, det er der, du har <laughs> Oh, det er billigt. <laughs> ja. Ej, der har jeg også været elsket det. Ja. Stedet. Ja, okay. Du, ja, du vidste, jeg ville elske det. Okay. Har du haft en Brad Sommer? <laughs> det er et nyt udtryk, jeg har lært. Jeg er så stolt over det. Ja, ja, ja. ja. Brad. Jeg har haft meget lidt Brad Sommer, okay. jeg okay. sige. Jeg har, og generelt for lidt Brad okay. i mit liv. Hvem er din mest øh, kendte bedste ven? Uff. Min aflevering Ja. I kan ikke gå på gaden i fred. Vi bare ikke. Nej. Dine aflemmende Møldrup. Vil min mest kendte, bedste ven. <laughs> Æh, jeg har en god, meget god ven der hedder Mas. Det er fordi jeg kan ikke, jeg vil ikke sige nogle af mine bedste venner, for så er der nogen nogle andre, der bliver ked af det. Men jeg har fem I bedste should... venner, yeah, okay. som er sådan my people. Yeah. Jeg Med kender, Stensen. jeg kender alle mennesker i hele verden. Gør du det? Ja. Men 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 jeg har fem virkelig gode venner. Ja. Yeah en af dem hedder Mas og var med i den film, der hedder Klatretøsen. Jeg tror, det er 25 år siden, den film havde premiere. To this day! Bliver han stoppet på gaden. What? Er det det er så vanvittigt, så han er den min mest kendte ven. Det er og det er ikke folk på min alder, der stopper ham. Det er børn. Er det børn? Der er, der er stadigvæk sagt Er det dig, Jo, det er. Det er mig. Ja, han er. Altså, det er så sjovt med sådan noget, ikke? Gud, hvor fantastisk. Og han, altså, han var et barn, ja. nu er han en voksen. Ja. Han bliver stadigvæk genkendt. Gud, hvor vildt. Så han Hvad er med dig? Bliver du stoppet på gaden? Er der nogen, der råber sådan, elsker dig, Medina? <laughs> ja, så læg den telefon ned. <clears throat> ja, det ja. er der. Er, synes du, det er dejligt? Jeg synes, det er så dejligt, at, ja. folk, øh, at jeg laver noget, som folk gerne vil rose mig for. Ja. Fordi jeg synes jo, at så tit, nyder man jo ting, som folk laver, men man glemmer at sige, tak for fedt show, tak for yeah, god yeah, film, yeah. tak for fed podcast, tak for god betjening. Ja. Yeah. Man glemmer at sige det. Jeg tror, altså, min mor og jeg vil rose dig for at være den, du er. Mm. Altså, du er jo så altså, livsbekræftet og, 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 og glad. Man kan jo ikke andet, det sagde min mor, man kan jo ikke andet, end at være glad, når man sikkert er i nærheden af dig mm. eller kigger på dig. Ej, hvor dejligt. Det tak. vil jeg gerne sige til dig. Tak. Du udstråler så god energi. Du er en cutie pie, du er. Stop! Hvor er det vidunderligt. Tak for det. Selv tak. Ja, øver. Hvad, hvad vil du så sige om mig? Jeg vil sige, at din mor er fantastisk. <laughs> det kan man godt mærke på dig, at du har haft en god opvækst med hende. Ja, tak. Det har ja. jeg. Ja. Ej, jeg elsker hende så meget. Så det vil jeg bare lige sige. Jamen, det er da vigtigt at få sagt. Ja. Har du, får du sagt det? det får jeg faktisk sagt. Vi, nu, bliver det, nu kan det godt blive sådan lidt ja. tough love. Men øhm, jeg, har været, jeg har været syg og, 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 og altså med depression og ja. anoreksi og ja. indlæggelse og gargelak. Modbranchen ja. har der lige været noget for dig. Det skulle jeg mene. Det var det helt rigtige sted, du kom ind. Nå. Øhm, og, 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 i, den, i det, i det Tidspunkt, jeg var syg. Mm. Der, der registrerede jeg jo slet ikke nogen mennesker. Mm. Jeg var fuldstændig ligeglad ja. med folk. Ja. Og jeg var vred, og jeg var ked af det. Og det har det er jo gået ud over min mor. Ja. Så nu. I den alder, jeg har nu. Jeg har altid været meget tæt på min mor, men der er det meget vigtigt for mig at bekræfte hende næsten hver dag. Mm. Men jeg kan sagtens blive irriteret på hende. Jeg, havde, jeg kan blive så irriteret på, når hun kommer over og besøger mig. Ja. for hun kan, hun kan ikke finde ud af København. Nej. Hun kan ikke lide metro. Nej. Hun kan ikke lide S-tog. Vi var i mag Magasin på et tidspunkt, hvor vi var oppe i børneafdelingen. Så siger jeg, at jeg går lige ned og tisser. Ja. Hvad så med mig? Så siger jeg, du kan bare blive her. Ja. Nej, jeg skal faktisk også tisse. Okay. Hmm. Men så er det bare vigtigt for mig, efter det jeg har udsat hende for, ja. i, I uh, godseøjen, at ja. fortælle hende, hvor god en mor hun er, ja. og hvor meget jeg elsker hende. Ja. Det er jeg meget opmærksom på. Både med begge mine forældre. Men vi er jo en just-familie, så det har aldrig været noget Nej. at sige, sådan, jeg elsker dig. Det har vi Nej. aldrig været gode til. Nej. Men, øhm, tak for dig. Hvad siger man, eller? Tak for dig. Hej <laughs> <Hi> family. <laughs> tak, tak for, dig. for, dig. Ej, tak tak for, for jer. jer. Det elsker eller hader jeg, når folk ja. siger. Ja, men, jeg har lige skrevet det til en af mine meget gode venner, fordi, jeg, fordi du ved. Men man mener man det Man mener det, Seriøst, også Vi havde sådan en god snak om noget, hvor jeg, ja. jeg var i, i. Jeg havde en mikrokrise i noget, hvor jeg, du ved, jeg fik den bedste sparring, Ja. og var sådan. Men, et tak. Tak, tak, tak for, for dig. dig. Men ja. Gud podcast. Oh, tak for dig. Tak for dig. Er det noget det, det er vi skulle min. lave? Det er min. Satans. Ja, ærgerligt. <laughs> må jeg lige spørge om noget. Jeg er lidt interesseret i at høre sådan det der du sagde. Du havde været syg, og du havde udsat folk for diverse ting. Kan du sige noget konkret om, hvad du havde udsat din mor for? Jeg kan bare huske, at der er et, et tidspunkt. Det er meget sårbart. det her, både ja. for min mor og jeg. Men der ja. er jeg på et tidspunkt, hvor jeg er så syg. Jeg er vildt undervægtig. Jeg vil ikke spise noget. Jeg tager min mors bil, efter hun er gået i seng og tager op i fitnesscentret og træner. Ja. Jeg er blevet nødt til at flytte hjem, fordi jeg, jeg har bare en voldsom depression og kan bare ikke fucking fungere. Mm -hmm. Og øhm, så er der på et tidspunkt, hvor hun er meget... Hun kan, jeg har tit hende med, hun er sådan en kynisk, men hun er bare en fucking jernkvinde. Ja. Hun er pisset sej. Ja. Og så er det på et tidspunkt, hvor hun sidder oppe i sofaen, og så kommer op til hende, og så sidder hun bare og græder. Og så kan jeg bare huske, at jeg siger til hende, hvorfor græder du? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, hvordan kan jeg hjælpe dig? Og jeg vil bare så gerne, have, at du får det bedre. Og der er bare sådan, det er ikke mit problem. Altså, jeg var en udgave af mig selv, okay. som var så... Und og forfærdelig ja. over for, mod de mennesker, ja. som, som vil mig det allerbedste, og som jeg elsker. Og den lige den situation sidder så meget i mig, ja. at det er så vigtigt for mig ja. at bekræfte hende i dag. Bliver du oprigtig hård? Jeg sidder rar op. Mathias! Jamen, jeg er kært. Ej, men, men det, det tænker jeg meget på. Ja. Ja, det var virkelig synd for hende, men jeg var bare et lortemenneske, fordi jeg ja. havde det allerede Og var bare sådan... Det eneste, jeg har på, det var jo bare overlevelse. Så kunne jeg ikke forholde mig til de mennesker omkring mig. Og øhm, det gør jo bare, at jeg i dag elsker at slå øjnene op om morgenen, uanset om jeg er på øh, supplerende dagpenge. Yes. Men også bare har brug for at sige til de mennesker, at jeg, øh, der er omkring mig, at jeg elsker dem. Ja. Og at jeg godt kan lide dem. Ja. Og sige tak for dig. Ja. <laughs> der var den bare, tak for dig. Ja. <sighs> Ej, undskyld, det blev da sådan lidt... Øh... Tak for at dele. Jamen, selv tak. Jeg er meget åben omkring det. Ja. Og det har jeg altid været. Ja. Æ, jeg vidste ikke, at jeg skulle være så åben omkring det øh, med en podcast. Nej. Jeg ved ikke, hvor mange der lytter. Men... Nej, nej, men dem der lytter får noget ud af det. Ja. ja. Men det, det er bare. Øhm, det er jo en del af mig, altså desværre. Ja. Men nu, nu ser jeg jo kun fremad. Mm -hmm. Og så er der jo en, en fortid, som har været lidt svær, ikke? Men som, øh, som jo har gjort, at jeg bekræfter de mennesker omkring mig i dag. Yes. Og jeg er ikke sådan typen, Kender du ikke de mennesker, der. sådan... Jeg vil Øh, der er sådan Jeg er så glad for alt det, jeg har været igennem. Eller sådan. Jeg ja, ja, for sådan, ja. jeg, jeg er ikke glad for det. Nej, det var jeg ikke ville sjovt. gerne Have, været, ja. have undværet det. Yes. Men look at me now. Ja. Og, det, og, jeg synes også, at der kan være en, sådan en, lidt en tendens til at forhærlige ens traumer. Og at det der med sådan... Der er ikke noget, der er så skidt dækker godt for noget. Ja, ja. Der er nogle ting, man, man overlever det. Ja. Og man lærer at leve med det. Ja men det er ikke sådan en men og det har jo gjort mig sådan jeg er i dag så det er jo bare dejligt ja yeah. det kan man sige med at så droppede man ud af gymnasiet og så du ved så skete der det eller yeah. så havde jeg lige et år hvor jeg var men at man har været dødsy dødsfald altså det er ikke fordi vi skal komme det op på en liste over de ting men der er bare nogle ting som ikke er sjove og som man yeah. ikke kan bruge til sådan en nej. og og jeg synes sådan at øh, jeg bliver så glad, når det, du fortæller om din mor, siger, at øh, man bliver godt humør at være sammen med mig. Og... Mm. Men, jeg, men jeg synes også nogle gange, der kan være sådan en lidt sådan en nedsættendehed omkring folk, der er lidt positive. Fordi det er som om, sådan, øh, du, de lever bare med skyklapper på. og Nå, ja, ja. Og det er ja. Sådan, men det er ikke rigtigt. Nej, Det er jo nej. fordi, vi ved hvor forfærdelig verden er, yeah. og det er, fordi vi ser alle ulykkerne, og yeah. alle tragedierne, og al uretfærdigheden, og yeah. magtesløsheden. Ja. Yeah. Vi ser det. Ja. Yeah. Men vi vælger at sige, jeg ser det, men hvis jeg skal overleve som menneske i den her verden, yeah. så vælger jeg at gøre det på den positive måde. Yeah. Det er ikke, fordi jeg prøver at lade som om det ikke findes. Nej. Det er, fordi vi godt ved, at det er der. Yeah. Ja. men Men hold kæft, hvor vilde det også bare være øvelsen, bøvsen og ikke se verden på en positiv måde, ikke? Ja, altså... Også fordi, jeg vil jo gerne... Den energi, jeg har, den vil jeg jo bare gerne give videre til andre, fordi jeg ved jo, hvilken energi... Den energi, du har, ja. jamen, jeg får det jo kun godt af det. Ja, ja. Og sådan, så derfor ville jeg jo bare ønske, at alle mennesker var... Ja. Mathias Held, ikke? Jo, jo, jo. <laughs> jo. Så, jo, der er du... Ja, enig, der er jeg fuldstændig enig, enig... Det er jo, det, Der er vi jo tilbage til, hvis alle var ens. Hold ja, op, det ville være hvor ville det være dejligt, ikke? Jo. Ja. Øh, uh, nå, no. Hvem vil du fuck marry kill af Rosa Lund, Tommy Aller, som er Steffensen? Uh, fuck marry kill, de, de tre. Mm. Tak for godt spørgsmål. Selv tak. Øh, jeg tror, jeg vil mm. Um, slå Rosa ihjel. Slå Rosa Lund ihjel. Overskrift. Det, det er det, der bliver den nye. Kender du fra sig? Rosa. <laughs> jeg vil stå Rosa Lund, Lund ihjel. I ej, ej, ej. Øh, I den her leg, vi leger. Øh, så tror jeg, jeg vil bolle med Tommy Ahlers. det igen. Jeg vil bolle med Tommy Ahlers. Klip, klip. Ud på Zoom Og så vil jeg giftes ej. med Mads Stevensen. Jeg, jeg tror, jeg havde gjort det samme. Yeah. Jo, det havde jeg ja. Sgu. ja. Også fordi, jeg tror, man kan hygge sig så meget. Men også fordi, jeg tror, han tjener penge. du, han har boksen. Øk altså, også. come on. Det er Mads forfanden for fanden. Og så ville jeg om aftenen, inden vi gik i seng, ja. så ville jeg bare have, at han skulle ligge og læse en historie op, mm -hmm. imens jeg bare lå. og med den sprøde stemme, han har. Min kones søster. <laughs> et eller andet. Ja. Læs. Ej, Mads, kan du ikke lige læse nogle godnat-dilemmaer? Ja. Oh, igen? Podcast? godnat dilemma godnat -dilemma? Ej, du er on fire vi... til dag. Ja. Ej, læs lige et godnat dilemmer for mig. Nå, jamen... Øhm, tiden er sgu ved at løbe ud. Nej! Jo, det er fandme rigtigt. What? Ja, jeg får er det Eva... fordi, hvad Jen kommer? Ja, og ja hun det kan er vente. det. hun kan vente. <laughs> jeg smed jo nærmest også Jenny Ræ ud. Fucking elsker hende. Ja, henne. hun er guld værd. Ej, hvor er hun fantastisk. Ja, det ja, men det er hun. Men jeg panikkede, fordi Morten Messerschmidt skulle komme lige efter hende. Mm. Og jeg var bare sådan i mit hoved. Morten Messerschmidt kan ikke vente. Så Ej. jeg var sådan... Æh, farvel, Jenny! Ja. Ja. Ej, og vi havde bare hygget os så meget. Ja, ja men ej, hvor er hun skøn. Helt vildt. What a woman. Men også det der med sådan... Det der med ikke at være nær med sig selv. Ja. Altså, jeg tror, jeg, jeg vil sige... Vi kom ind på det tidligere. Jeg er meget privat menneske. Mm. Altså, der er... Altså... Mm. Ekstremt privat. Mm. Men jeg vil ikke være nær med mig selv. Altså, og det kan man sagtens være. Selvom man... man altså, man kan sagtens ikke være... Man kan sagtens være gavn med sig selv. Ja. Uden at være... Ja. Øh, privat. Ja. Og jeg tror, jo ældre jeg er blevet, jo mere har jeg bare fundet ud af, der er ikke så meget at være bange for. Nej. I forhold til at, at give noget af sig selv, nej. og fortælle, hvem man er, og jeg er også svare simpelthen. på folks spørgsmål. Ja, altså. hvad er det værste, der kan ske? Altså, helt ærligt. Hvis mine øh, OnlyFans-videoer kommer ud... Jeg har jeg har ikke, det? Nej, det har jeg faktisk ah, okay. ikke. Men altså... De videoer, jeg har... Men ring til mig, OnlyFans. Er det sådan, det fungerer? Eller det? Ja, ja, det er det, jeg tænker. Ja. OnlyFans, OnlyFans, OnlyFans. Kommunen ringer. Du skal være med i OnlyFans. <laughs> ja, vi har et job til dig. Men der er sådan lidt... Du ved, jeg vil så meget også lave en Emma holden. Ja. Det er så fucking stærkt. Fordi hvad er... Jeg har en krop. Ja. Hvem har ikke set en krop? Øh, Lad men... os komme videre. Men hele det der med... Altså, det er jo... Det er jo strukturel undertrykkelse at bilde folk ind, at der er noget, ved deres krop der er sig over. Altså, det er, jo, det er jo en syg tankegang. Ja. Altså, fordi, jamen, hvad skal vi gøre? Vi har den jo. Vi har altså, den. Der, er jo, der er jo et eller andet fuldstændig vanvittigt over så meget af vores ja. verden er bygget op på at, at få folk til at føle sig så forkerte. Mm. Altså, det er jo også kapitalismen i en jo. jo. Altså, dit hår er ikke pænt. Oh, ej, jeg må hellere skynde mig at få det farvet og ja. klippet og... Og bruge butik. alle produkter, og... Ja. Du, du skal have noget... Du, du har grimt tøj på. Det, du, havde, du købte i går, men det er ydt nu. Ja. Skynd dig ned og købe noget nyt tøj. sorry, men det var et af mine spørgsmål til ja. dig. Det var, at om du tænker over det samme tøj, du har på nu, hvor du bliver genkendt. Altså, tænker du over, sådan, når du sidder i din podcast, og i dag skal jeg optage... Kan jeg godt have den der skjorte på, som jeg havde på for tre uger siden? Ah... For jeg kan mærke, at jeg er sådan lidt sådan uh, omkring det. Ja, ja, ja. Jeg synes, in this day and age, have det samme tøj på så meget som muligt, så mange gange som muligt, mm. i træk efter hinanden. Altså, der er ikke noget... Der er altså, ikke det, noget forkert i det det er mere underligt at have nyt tøj på hver gang. Ja, du har ret. Fordi at det er jo det, der er hele problemet. Det, der er, at... jeg har faktisk lidt en traumatisk oplevelse, hvis jeg skal sige det, tak omkring tak. det der med, at med tøj på. Men det var fordi, i folkeskolen, der fik jeg de der G-Star 96 bukser. Elsker. Og så havde jeg dem på tre dage træk, fordi jeg ligesom ja. havde sådan et af, Jeg havde tre forskellige toppe, der ligesom matchede. Mm -hmm. Og så var der en dreng fra klassen, der sagde sådan, har du ikke andre bukser? Og lige siden har jeg ja. aldrig gået i de samme bukser Nej, to dage i Men det kan jeg jo ødelægge ens. Altså, det er det ødelagt mit liv. Ja. Så, tak for det har det. gjort mig til den, jeg er i dag. Ja. <laughs> det var en ting, jeg gerne ville have været på ude. Ja. Ja. Ej, nu, nu kan jeg godt være ligeglad. Ja, ja. Men fuck, jeg har tænkt meget over det i min folkeskoletid og gymnasietid. Hvorfor det var sidder de ting i en? Ja, altså. og det er så, hvis der var nogen, der sagde det til mig ja. nu, ville jeg ja. være sådan og spore os. <laughs> ja. Hvad fanden hvad har du travlt med at ja. styre, hvorfor når tager jeg på at kommentere på det? Altså, hvad fanden? Nej. Mathias, vi bliver simpelthen nødt til at lukke af, men Ej. jeg ville ønske, at vi kunne tale meget længere. Du kommer jo ind til mig på torsdag næste, næste Jeg glæder mig helt vildt. Daniel Vadsholt. Daniel Vadsholt, som jeg godt ved, hvem er. Jonas Gyldstorff. Du godt ved, hvem, hvem er. er? Ja. ja. Mathias Held Ja, tak. Kan jeg nå at sige, at man kan købe billetter til mit øh, ja, soloshow? Ja, det da endelig. Må jeg få <laughs> Har en? vi tid til det? <laughs> Æh... der er Skal... jo totalt udsolgt til mit show, til mine shows. Det lyder, som om der er 35 shows. Der er fire. Men det er da vildt flot. Tak. Det er da så stort. Tak for, det du bliver da den nye, ja, det tak. vi taler om. <laughs> Nå, nej, men jeg, altså, jeg har jo udsolgt Bremen før med mine andre programmer. Så det det nye, de, altså, jeg lavede live shows før det, vi taler om, fucking overhovedet kunne kravle. Bang the fuck Okay. Ej, der love er simpelthen totalt <laughs> <udsolgt. laughs> love, love you. Men det her er mit første soloshow. Altså, jeg har jo med you Sunshine, min radioprogrammer. Der sendte vi jo ned fra Avenue for fulde huse, og det var blevet underligt. Og så har jeg lavet liveshows ind i Skuespilhuset, og vi har gjort det på Bremen. Altså, men det her er mit første show, hvor jeg står alene. Jeg har jo altid været og har en masse gæster. Ja. Det er fantastisk, jeg elsker det. Her står er jeg du alene. alene. Hvad skal du snakke om? Jesus, hvad fanden Har du forberedt noget? Er du sindssyg? Jeg okay. får altså, jeg er jo... Men er det sådan lidt noget stand-up? comedy Er du lidt sådan en, en lille stand-upper? Jeg tænker ikke at jeg er en stand-upper. Nej. Jeg tænker, men jeg kan godt sige men noget sjovt. Men du er sjov. jo sjov. Det og, du er og du er hurtig. Det er det. Du er. Ja. Jeg, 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 hvis man øh, hvis man kender mine forskellige programmer, så har jeg lavet noget der hedder lydmemes for eksempel. Det kommer jeg til at lave. Jeg okay. kommer til at uddele aftenens buket. Det er også en ting, der har fulgt mig i mine programmer. Okay. Man kan købe billetter på matiashell.dk. De koster 250 kroner stykket. Lige nu er der Expektive. desværre kun billetter til den 30. november kl. 17. Det er det sidste ekstra show, der kommer. Så det er absolut sidste chance okay. for at få billetter. Okay. Og de går så om brød, det må jeg bare sige. <tryk> Ja Ej jeg kunne blive okay. siddende for evigt Ikke kun for at snakke om mit eget show Men det er simpelthen men meget, også hyggeligt lidt. Ej det er jeg virkelig glad for Du synes ja. jeg har hygget mig så meget Men det vidste jeg ikke Sam Ej gør du det Vi ses på torsdag Næste torsdag Jeg, jeg glæder mig <laughs> Det bliver du godt Nu trykker jeg stoppet op Gør det